På Brobyvej i det sydlige Haslev ligger Haslev Modelflyveklub, som både har til formål at dyrke modelflyvningens muligheder, men også de gode venskaber, som klubben har skabt. Det er en sport, som også forener de mange aldersgrupper, og der er endda medlemmer, hvis arbejdsliv har været at uddanne piloter, så her kan den store viden udnyttes, ikke mindst til gavn for medlemmer, som gerne vil lære endnu mere om flyvningens kunst. Det er jo startet, som der er mennesker, der bare går rundt og fløjer, og så efterfølgende har fået lov til at få areal stillet til rådighed af kommunen. Men klubhus og sådan noget, det må vi selv sørge for. Ikke? Selve areal er stillet til rådighed, og det er så en gammel losseplads, der egentlig er blevet fyldt op og så bliver brugt til det. Så det er forurenet jord, vi er på. Men det er der jo, som det skal være. Vi er jo cirka 35. Jeg er 35 medlemmer, hvor er de nok 15 af dem er aktive. Resten af dagen, de kommer en enkelt gang, eller også er der et par passive medlemmer imellem os. Vi flyver hver onsdag og hver søndag i øjeblikket. Men det bliver nok lavet lidt om, så vi flyver om onsdagen og om lørdagen i stedet for. Men det er et spørgsmål med tilladelse fra kommunen og på grund af støjproblemer og sådan noget. Så onsdag fra klokken cirka 1 af og til klokken den er 10 om aftenen. Og søndag fra klokken 10 til klokken 14:02 kan vi flyve herude. Og der kommer så om søndag kommer der ikke ret mange, der er vi normalt 3-4 stykker. Men onsdag der kan der godt være 8-10 stykker en gang imellem, men det er sjældent, men normalt omkring 5-6 stykker. Og vi må faktisk flyve her, der må vi kun flyve 4 af gangen i luften. Og der er kun 4 fly i luften af gangen. Og det skyldes støj, simpelthen støjberegningerne. Så det er man nødt til at overholde en lille smule. Man er altid velkommen til at komme ud og forsøge. Vi er så heldige, at vi i klubben har 2 skolefly, hvor man faktisk kan komme ud og få lov at flyve. Vi har den blå, vi har stående herinde, så har jeg en stående derhjemme også. En højvingefly, hvor den står den med de orange farve pletter på derhen.
det er et skolefly, som der er elektrisk, som vi kan få lov at flyve med alle sammen. Og det vil sige, at der er to mænd, der får en fjernbetjening. Ham, der er eleven, han får en fjernbetjening, der kobles op sammen med den anden, den, der er trænet til at flyve. Og så kan man styre, så man undgår alt for mange styrte i hvert fald. For det er jo helt sikkert, at man styrer ned, hvis ikke man har øvet sig. Det er i hvert fald de færreste, der kan. Man siger jo, at rundt regnet 95%, de styrer ned med deres fly, hvis ikke de har haft en til at hjælpe sig med at starte med det i hvert fald. Det er sådan rent sikkerhedsmæssigt, så er det nok meget smartere at en til at hjælpe sig. Det, der er synd, det er jo, hvis folk de går ud og investerer i et modelfly, og efterfølgende så går de ud og prøver selv, og så styrer de ned. For eksempel drengen, der får den i julegave af sin far og mor. Ikke? Jamen, det er 99% sikkert, at han når at slå den i stykker, inden han kommer ud og flyver overhovedet. Så må de hellere komme i klubben og så prøve det. Og det vil sige, at man kan komme ud, og så prøver man 2-3 gange, 4 gange. Så man kan få styr på det, så, man i øvrigt, så kan man melde sig ind i klubben, hvis man har lyst til det. Og så den vej få lært det. Fordi man lærer ikke at flyve på 2-3 gange. Det kan ikke lade sig gøre. Man har så i dag nogle til din PC'er derhjemme, der kan du købe nogle programmer, hvor du egentlig kan sidde og flyve med sådan en flysimulator, hvor du kan sidde og styre på, og så øve dig i det på den måde. Ikke? Det hjælper noget på det, men et er jo at se det på fjernsynet. Det andet er jo at få det ud i virkeligheden, fordi de tager sig altså lidt anderledes, end de gør på fjernsynet. Så det er nok en fordel at komme i klubben i hvert fald, og så få hjælpen den vej. Skal man ud og investere i nogle fly, og man er interesseret i sådan noget, så kom ud i klubben og tal med os. Fordi ellers investerer man helt bestemt i noget forkert. De fleste hobbyforretninger er jo nok rimelig seriøse, men alligevel så ser vi en gang imellem, folk har været ude og investere i fly, der ikke er beregnet til almindelige skolefly, kan man sige, og første gang flyver. Så må man hellere sørge for at få en rigtig træner, og dem får man som højvinge. Det svarer nogenlunde til det, der står her i højvinge. Mest den blå, den røde her, det er også en højvinge, og den er ganske udmærket til sådan noget også. Men masser får investeret i noget forkert, og så går det helt galt for dem, og så mister man jo interessen, hvis det koster for mange penge. Ikke? I øvrigt kan man jo komme ud og flyve, hvor man, eller altså begynde at flyve, kan man sige, for rundt regne 3.000 kroner. Så kan man godt, med fjernbetjening og det hele, det kan man godt komme ud og flyve for. Så det er ikke noget at være en helt dyr hobby. Det bliver først dyrt, når vi styrter ned. Så koster det jo stadigvæk en flyver til 800-900 kroner, som trænerfly normalt koster. Der står et herhen, der faktisk er et trænerfly. Den hvide, der står herhen ved siden af kassen, det er et trænerfly. Og den koster ikke andet omkring 800 kroner i selve byggesættet. Og det, man bruger efterfølgende, der bruger man jo motoren og radioanlæg og de små elmotorer og servoerne, der sidder og styrer roerne i den. Det kan man genbruge igen. Så hjælper det jo noget på det, så kan man holde udgiften lidt nede, ikke? Så sådan et fly, det er så et lavvinge, kan man sige, eller midtervinge, det er, hvordan du nu vil kalde det. Jeg vil kalde det et lavvinge, den der. Og det mest stabile, det er faktisk en højvinge, hvor du har, som sagt, på den blå der, hvor vingen har det helt toppen. Den er så stabil at flyve med, også for begyndere, så den er nem at styre. Det er noget af det nemmeste, man kan, det er for en højvinge flyver i hvert fald. Og så kan man jo vælge, om man vil flyve med el, eller man vil flyve med brændstofmotorer. I dag er det jo blevet meget moderne at flyve med el. Det støjer ikke så meget som, men der er nogle af os, der siger, at vi vil gerne have en rigtig lyd på en motor, i stedet for noget, der ingenting siger. Så det mest støj, du har fra en elflyver, det er jo faktisk propelstøj. Hvorimod de andre, der har du en rigtig udstødningsstøj, men det er vi nogle af os, der helst vil have. Det er egentlig på den måde,